Hejsa, og velkommen til denne her bindevideo. I dag skal vi binde en rejflue. Nogen vil nok kalde den regnbuesvinen. Det er det sådan set også. Men det er regnbuesvinet, som er min variant. Mit regnbuesvin har selvfølgelig det her Rainbow Salmo Supreme i sig. Så har jeg et par grønne øjne, fordi jeg synes det grønne i Salmo Supreme, det er super fedt. Så jeg har sådan et par Kryptonite grønne øjne fra Easy Swim Bars, og de står jo fuldstændig vildt op her. Så har jeg lidt spæg i, og ellers sådan jo næsten lige ude af landvejen. Der er jo masser af UV i den. Vi kan jo lige prøve at kigge en gang. Som I nok kan se, så er der fint med UV. Øjnene de lyser helt op. Og dubbingen lyser op. Og så har jeg fået nogle nye lak til hovedet, som også er fluoriserende. Så det er super spændende. Men lad os forbunde regnbuesvinen i min variant, så vi kan få den i boksen også. Vi starter med en krog, og som altid, så er den samme krog, jeg bruger hver eneste gang. Arex Light Stinger, og det er en størrelse 6. Den er ikke så super stor. 6'eren, det er egentlig sådan en meget almindelig, fornuftig krog til små streamer og rejer. Arex, de laver også nogle rejekrog. Dem er jeg overhovedet ikke tilhænger af. Jeg har prøvet det på gange. De kroger elendigt. Og jeg kan godt lide det mellemrum, der er hernede i kroggabet. Tråden, jeg bruger, er hvid. Så der er ikke så meget hemmeligt ved den. Det første, jeg vil binde ind, det er lidt munddel. Og igen, bare lidt almindelig til. Jeg har gjort en lille fjer klar. Det er sådan en blandet pose, jeg har, så der er alt muligt mærkeligt i, og inklusive sådan nogle helt små tilfjer, som man ikke kan bruge til anden end rejemunddel, men det er også, det er også fint. Det er ikke fordi, der skal være så forfærdeligt meget i munddel på sådan en reje her. Det er kun lige for at indikere lidt hernede bagved. Sådan der. Vi klipper lige det overskydende af. Det næste, vi skal have på, det er lidt mere munddel. Og der tager jeg lidt af min Rainbow Salmo Supreme Duping. Og jeg tager lige sådan en klump ud. Det jeg gør, det er, at jeg trækker det lige fra hinanden og lægger over. Trækker fra hinanden og lægger over. En gang til. Og når jeg ligesom føler, at nu har jeg et fornuftigt bundt i hånden, så lægger jeg det på cirka midtvejs. Får det bundet ned. Sådan der. Så har vi et lille stykke der. Og så folder vi lige hen over her. Så det ligesom giver det sidste føl. Sådan der. Så kan man vælge, hvis man lige synes, det var måske lige på den fedtede side. Jamen, så lad os lige forbunde en lille smule mere i. Det er ikke fordi, der skal være en pokkers masse. Man skal også passe på, at det ikke simpelthen bliver for meget. Nå, tråd, lad mig være med at drille. Sådan der. Jeg skal i hvert fald passe på, at man ikke får overdvæset sådan en flue her. Men lad os nu lige få bare lige en lille lag mere. Sådan der. Så kom der lidt mere, når det nu både skal være følehorn og så videre. Som jeg har gjort i de andre rejer, så har jeg lidt mono her. Fordi jeg gerne vil have det her til at rejse sig lidt. Så jeg tager lige sådan en 040 monofillin. Starter med at binde ind på den min side af rejefluen her. Og den binder jeg ind med et par rigtig gode stramme tørn.
Sådan der. Det jeg så gør, det er, at jeg løfter hele herligheden. Trækker monofilen ind under. Hiver frem. Som I kan se, så får man ligesom vinklet det opad. Og så er man helt sikker på, at det ikke hægter. Jeg har flere gange haft bøvl med af mine rejefluer. De vil gerne hægte en gang imellem. Og så så jeg en på nettet, der bandt sine rejefluer på den her måde. Hvor han lige lagde sådan et stykke monofil ind under. Og jeg tænkte bare, det er simpelthen genialt. Det er lige det, jeg mangler. Så bind lidt mono ind på den ene side. Vikle rundt, så lige hold fast med hånden. Og så bind det ind på den anden side. Det skal være på siden. Sådan så det simpelthen ligger som en, det skal ligge som en støtte ind under. Så er det perfekt. Yderligere som munddel har jeg sådan nogle grizzly, som er sådan lidt, ja, det er sådan beskidt grøn, lidt camouflage-agtigt. Jeg binder lige sådan en på en enkelt fjer. Jeg lige har strippet det fluffy af. Den får lige lov at blive bundet på hernede for neden. Så der ligesom kommer et lille hakke. Hopsa. Og så aksen lige ryber gulvet. Det går ikke. Sådan der. Tager jeg lige min hakkelklemme. Duber med fingrene. Lige gør fjeren fugtig. Så kan jeg nemlig holde det hele tilbage. Og så skal jeg lade være med at trække så meget i den, den falder af. Det er nogle gange ulempen ved hakkelklemmen, det er, at man kan simpelthen trække for meget i det. Prøv lige at binde det rigtig godt fast her. Vi har jo den her vevustråd, den kan sagtens holde det. Prøv lige en gang til, men det kan godt være, når jeg lige har bundet det her mono på, at når jeg binder det fast, så er der ligesom nogle lommer, hvor man ikke kan binde det helt tæt til. Så hvis jeg lige fik lagt haklet her på den forkerte side. Men nu får vi det bundet ind. Det hjælper altid med at fugte fingrene, når man lige kan holde tilbage her. Og det er det sidste, der skal indikere munddel. Så vi har lidt dubbing, som indikerer følehorn. Og tilen som munddel, og hacklet her som munddel, så er det simpelthen perfekt. Får låst fjerstammen fast. Får holdt tilbage i grizzly-hacklet her, der er sådan lidt camouflage-look-agtigt. Sådan der. Så kan det ikke være mere perfekt. Det jeg gerne vil have på nu, det er lidt belastning. Så jeg tager min non-let wire. Og som jeg plejer, så kan jeg godt lige have belastning på min fluer. Så jeg kører lige nogle omgange på her. Får lige skubbet en lille smule her baglæns. Sådan der, så sidder det helt perfekt. Så tager jeg en lille smule mere af min Salmo Supreme Rainbow. Kører lige lidt dubbing på tråden her. Det jeg skal have gjort nu, det er, at jeg skal have lavet en lille vulk hernede bagpå, som jeg kan lægge mine øjne på. Så jeg skal ikke køre dubbing ned ad kroppen endnu, jeg skal egentlig bare lige have lagt sådan en lille vulk her, så har jeg simpelthen noget at køre øjnene på. Læg dem op af. Sådan der. Så var der lige et lille punkt til øjnene. Så tager jeg min Easy Swim Brights, og det er dem i Kryptonite Green. Så det er sådan nogle grønne hissige djævel. Men jeg synes, de fungerer meget godt. Så dem vil jeg lige have bundet ind her.
Sådan der. Samtidig med får jeg lige bundet min non-led wire fast. Sådan. Og vi får lige øjnene op og set, hvor jeg gerne vil have dem. Sådan der. Og vi klipper lige det yderste plastik af. Det har vi ikke noget at bruge til. Sådan. Så har vi øjnene på. Og det hele. Så tager jeg lige lidt Zappergap sekundlin. Og det er egentlig bare for lige at få en lille smule til lige at suge ind under øjnene her. Så jeg er sikker på, at de ikke farer rundt. Sådan der. Og så kører jeg lige en ordentlig omgang bindetråd på her, så non-led wire og easy swim wire, de bliver simpelthen lige holdt fast her, for at lagt et rigtig fint fundament. Og sekundlim har lidt at suge fast i. Sådan der. Så har jeg lidt spæg. Jeg vil prøve at lave det i sådan en brun tan den her gang. Den jeg viste jer før, den var lavet med, det er ikke fordi der skal så meget spæg i, men den var lavet med hvid spæg, og jeg synes måske det er en lidt stor kontrast til den her, så nu prøver jeg lige med tan. Og jeg tager egentlig bare mine spægfjer her og binder ind foran. Sådan der. Og jeg binder egentlig bare hernede af, jeg binder tilbage igen. Sådan. Klipper fjerstammen af. Bum. Det næste jeg skal have på, det er lidt rib. Og der tager jeg igen det samme mono, som jeg havde før. Binder jeg på her udsiden. Så den ude i siden. Lidt skråt nedad. Hvor vi lige kan få det til at hænge. Og imens det lige kan bide lidt fast i sekundlimen stadigvæk. Sådan der. Sætter vi den til side. Jamen, så mangler vi kroppen. Og igen. Rainbow Salmo Supreme. Det jeg skal have nu, det er sådan en fornuftig mængde. Og jeg laver det i en dubbingløkke, så jeg tager lige her min dubbing og lægger oven på hinanden og skiller af. Lægger oven på hinanden og skiller af, og det gør jeg simpelthen for lige at få dem til at ligge ens oven på hinanden. Så når jeg stopper dem i min dubbingløkke, jamen så ved jeg, at der ikke er alt for mange at børste ud, og de ligger cirka midt i løkken. Jeg laver min dubbingløkke. Der er simpelthen ikke så meget hokus pokus i at lave sådan en. Og den binder vi lige fast. Og så kører jeg egentlig bare lige bindetråden frem. Jeg skal ikke bruge mere bindetråd nu, før at jeg skal have sat hovedet på. Jeg har min limstift. Jeg bruger ikke noget voks. Jeg kører lige en gang med limstiften her på indersiden af tråden. Det synes jeg fungerer fint. Og det er jo bare sådan en bionedbrydelig af de gode originale mærke, så der er ikke noget her, man ikke kan tåle at komme i baljen eller nogle kemikalier. Det er nok værre med alt andet, vi hælder på fluerne, men sådan er det jo. Og jamen, så kommer jeg min dubbing ind i min dubbingløk her. Og jeg havde lavet sådan to fine bunter, som jeg havde skilt pænt af, så jeg ved, at det er midten af fiberne, jeg får lagt ind i løkken her. Jeg bruger lige lidt tid på at få det fordelt rigtigt. Det er simpelthen et og alt, at man lige får fordelt sin dubbingløk ordentligt. Sådan der. Og så spænder vi den. Det var irriterende, det mono der, jeg bliver ved med at lege med. Og vi kører lige en gang til. Kan vi
det sagtens. Det er en god stærk tråd, den her. Jamen, så har vi vores dubbinglykke. Det gør jeg ligesom, når jeg vikler et hakke. Jeg holder tilbage i herligheden. Kører rundt. Holder tilbage og kører rundt. Så ligesom hvis jeg skulle køre et stort hakkel på hele vejen dernede af, trækker tilbage og lægger på, så kan jeg for det første se, hvor jeg er nået til. Og samtidig så er jeg sikker på, at de fiber, jeg nu har kommet i dubbingløkken her, jamen de vender alle sammen ud af og vil rigtig gerne stride på min reje her. Så det kan ikke være bedre. Men simpelthen præcis som jeg har kørt hakkel på hernede af. Og det jeg har gjort, jamen, det er, at min dubbingløk den bliver tyndere og tyndere, jo længere jeg når ned mod hovedet her. Det kan godt være, at det lige ser ud af mig, men det skal nok komme til at passe, når vi får rib og hakkel og det hele på. Sådan der. Og så får jeg lige holdt dubbinglykken her på. Klipper det af, jeg ikke skal bruge. For at holde tilbage i herligheden her. Lægger lige lidt bindetråd på her, så jeg har et sted og kan slutte af og binde et hoved til sidst. Sådan der. Så tager jeg lige min børste og lige børster lidt af det ud og lige sørger for, at det hele det hænger sådan lidt fluffy. Trækker jeg lige alt det ud, som er for meget eller ligesom hænger løst. Sådan der. Det samler man bare ned på fluestikken her, det binder man bare ind næste gang. Så tager jeg lige min spagefjer her. Og gør ligesom med alle andre fjer, jeg har. Holder tilbage og snurrer rundt. Så der ligesom er et fundament at køre på. Jeg får fiberne her trukket ud. Får kørt ind imellem min dubbing her. Mange spagefiber på, det er kun lige for at give det rigtige liv i vandet. Jeg får lige holdt tilbage her, bundet ind. Får lige klippet det rorskyden af. Og så kører jeg lige en gang igen med dubbingbørsten, så hvis jeg har fået noget lukket inden, jamen, så er jeg sikker på, at jeg kan få det med ud igen, inden jeg lige kører ribben på. Sådan der. Ribben tørner jeg så den modsatte vej. Og der tager jeg lige min dubbingnål. Og når jeg så tørner ribben, jamen, så prøver jeg lige at se, hvor meget jeg kan holde væk fra ribben her, så jeg ikke låser mere ned end højst nødvendigt. Så jeg kører simpelthen rundt en gang her, for at prøve at komme imellem det hele, og det gælder både dubbingen og spagefjeren her.
Prøv lige at holde tilbage i det her en gang. Sådan der. Vikler lige to gange rundt der. Sådan der. For at holde tilbage. For låst fast. Jamen, så klipper vi lige det her nylon af, vi ikke skal bruge mere af. Nu gælder det egentlig bare om at få børstet fluen ud. Og der er måske lidt, der er låst af spayfjeren, der er lidt, der er låst af nylon, men det gælder sådan, at I bare om at få det friseret godt og grundigt ud. Man kan altid lige dupe fingrene en gang og så se, har de det rigtige provisioner. Lige få sat øjnene, som man gerne vil have. Det ser jo super ud med de her mega lange spayfjer. Det skal nok give liv i vandet, det er da helt sikkert. Og vi slutter lige af her med et par halvstik. Sådan der. Klipper tråden af. Og jeg tager min lak, som jeg plejer. Min gode tynde neglelak. Og så får den lige et par dråber her på hovedet. Så jeg simpelthen er sikker på, at det bliver låst fast. Sådan der. Og vi går lige om på den anden side. Og jeg sørger for, at der lige kommer godt med lak i sådan en hoved på sådan en rejeflue her, fordi så er jeg sikker på, at når den får nogle kast og lægger klø ude på kysten, så går den ikke op. Og det gør ikke noget, at dubbing lige får suget en lille smule fast derude. Men et stykke rej, simpelthen regnbuesvinen, når det er bedst. De her kryptonite grønne øjne, de er rigtig fine. Spagen er rigtig levende. Så det er perfekt. Så kan I jo selv vælge, når I skal binde jeres egen, om det skal være hvide eller tan spagfjer. Hvad I synes, der er lidt mere kontrast i det hvide. De her tan, de falder rigtig godt ind i selve fluemønstret. Så det er, hvad man er til. Skal det lyse op, eller skal det bare falde ind i? Men regnbuesvinet i min version, knæk og bræk derude. Smid et like, smid en kommentar, gå ind og subscribe på kanalen, så kommer der flere af de her videoer, hvis I kan lide at se dem. Men knæk og bræk derude. Kan I hygge jer?